Hej, jeg hedder Rikke. Vi har været på gademission i Sønderborg i aften, og det var min anden gang. Og jeg har haft en rigtig god aften, fordi jeg har talt med et par mennesker, som virkelig var interesserede og ville høre, hvad jeg havde at sige. Men vi fik også en god samtale i gang om, hvad det vil sige at være kristen, og hvordan jeg lever mit liv, og hvordan de synes, at jeg skulle leve mit liv som kristen. Så det var rigtig fedt at snakke med nogen, og jeg har virkelig fået mere frimodighed siden sidst. Så det var rigtig lækkert. Var de åbne? De var meget åbne. Jeg vidste godt, at unge i Sønderborg var åbne, fordi jeg selv er gået på gymnasiet, og der ville de rigtig gerne snakke om kristendommen. Så jeg havde godt på fornemmelsen, at de var åbne, men det var rigtig dejligt, og de ville bare snakke, så det var rigtig lækkert. Jeg bad for en, og han var rigtig taknemmelig for, at vi bad for ham. Han havde ikke rigtig taget et fast standpunkt i sit liv, men havde det rigtig fedt med, at vi bad for ham, og blev glad for det. Jeg tror, det fedeste det var, at jeg selv havde en så god aften, at jeg følte, at jeg havde lyst til at gøre det igen og tale om Jesus med andre mennesker. Det havde jeg ikke lyst til efter sidste gang. Så det har helt klart været det fedeste, at jeg har fået en brand for at komme ud flere gange. Vi har måske sået et lille frø i, så de kunne være interesseret i at finde ud af mere. Og vi har givet rigtig mange street bibles ud, som jeg tror vil blive flittigt læst. Så jeg tror absolut, at der er grobund for noget. Fedt. Kan du anbefale til andre at tage ud på gademission? Ja, helt vildt. Jeg synes, det har været rigtig godt. Man skal lige lære det, og jeg er ikke selv... Jeg skal lige ind i det og finde ud af det, men det er helt sikkert, det er rigtig fedt. Så det skal man bare gøre.